Det her er DJ Soulshock, alias Carsten Schack, fotograferet inden han flyttede til København. Her er han med kammeraten Leif, de blev uddannet sammen i tøjbutikken. Carstens kæreste Sandy er lige blevet færdig med 3.G og søger nu ind på Handelshøjskolen i København. Samtidig planlægger musikvennerne Cutfather og Villa et gennembrud for Carsten i New York, hvor Ken allerede er ved at slå igennem på storbyens diskoteker. Sandy er nu på vej til København for at møde sin veninde Line og også for at være tættere på Carsten. I'm expressing with my full capabilities, and now I'm living in correctional facilities. 'Cause some don't agree with how I do this. I get straight and meditate like a Buddhist. I'm dropping flavor, my bitch. Jeg savner ham. Siden jeg flyttede hjemmefra, ses vi kun et par gange om måneden. Han siger, at han er travlt med musikken. Hvis jeg kommer ind på Handelshøjskolen, kan vi måske flytte sammen. Men jeg er ikke sikker på, om han vil endnu. Ah, wienerbrød. Wienerbrød. Mm. Er hun kommet? Ja, så er hun bor hos Line, så der er ikke... Line? Ja. Det vil sige, at du ikke kommer med til New York? Det er længe siden, jeg har set Line. Hun nu stadig kommer sammen med Leif. Jeg har aldrig rigtig forstået, hvad hun så i jer. Snart, Carsten. Jeg finder et sted, der er stået noget. Er I stadigvæk forelsket hinanden? Mm-hmm. Han er også sød. Ved du, om han stadigvæk ser noget til leg? Nej, jeg aner det ikke. Det har han i hvert fald ikke sagt noget om. Måske kan Leif skaffe dig et job nede i tøjbutik? Er det rigtigt? Det ville da være rart. Altså, i stedet for at ende på en eller anden grillbar et eller andet sted. Helt sikkert. Før har jeg også søgt ind på Handelshøjskolen. Nå? Mm-hmm. Det vi bruger mest tid på i studiet, det er at finde forskellige beats, som vi mixer sammen med nogle vilde effekter. Jeg tror godt, det kan godt blive hit. Kæft, en god bund, der er i lærer. Villa skaffer job til os. Han har kontakt til en fyr i New York, der hedder Funken Klein. Han skulle være en af de helt store. Der er bare det hele deroppe. Job måske i seminaren. Så det er bare det vildeste. Hvordan er det så ved København? Det er meget rart. Selv med dig og Karsten. Det er næsten så at være hjemme i Holbæk. Med pokker. Hej Karsten. Hej. Lang tid siden. Ja. Fik du min besked på telefonsvaren? Yes, jeg gjorde det. Så er det dejligt. Ja, feriepenge. Yes. Var der ikke noget med noget godt tøj her? Det var et stykke tid siden, jeg har set Leif. Dengang vi var sammen i butikken, var en fin fyr. I dag har jeg svært ved at forstå, hvordan det kunne ud og stå der fra morgen til aften. Men hvad vidste jeg egentlig om Leif? Er han stadig ikke solgt tøj? Men hvad han laver, når han er fri? Det ved jeg ikke. Kan du ikke gøre mig en tjeneste, når du skal over? Kan du ikke købe noget med til mig? Så kommer du lige hjem til mig, så snakkes vi lige ved, ikke? Bruger han ikke meget tid på sin musik? Nå, jamen det er ikke galt. Ligesom andre folk bruger på fodbold. Men jeg tror godt, at hun ved, at hvis jeg skal vælge mellem musikken og så hende, så vælger jeg musikken. Jeg tror også, hvis det var, han endelig skulle vælge mellem mig og musikken, ja, han ville nok vælge mig, tror jeg. Hvad, tager du hende med til USA? Nej, hun er lige kommet med til København. Mm-hmm. Jeg er klar over, hvor fedt det indtil jeg er en pige. Rigtig fedt, okay. Ja, virkelig fedt. Hun er også helt vild med det her. Fedt. Ja, jeg synes, det er overfedt, det her, jeg laver. Hvornår ses vi? Du er heller ikke hjem den anden dag. Ringer du ikke til mig, når du får den her besked? Nå, nu må vi se noget vildt her. Vi snart har at vide, om du kommer over. Ja, det her er altså købt vores billette. Så op nu i gang, ja. Er det ikke bare det vildeste? Mhm. Skal du ikke med over? Jo,
Jeg har ikke nogen penge. Jeg har ikke råd, Karsten. Du vil låne. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har også søgt ind på Hans Højskole. Og hvis det er, jeg kommer ind, så skal jeg så starte om en måned. Det ved du også godt. Hallo, hvad skal du have? Hvad skulle jeg der? Karsten, skal du ikke prøve? Tænk på, om du kunne gå sådan en hjem til mig. Så bare se. Den her. Jamen dog, det er jo nok så rigtigt. Klokken er blevet nok så meget, og vi skal som sagt med og gang med at præsentere de nye plader, der kommer ind for hiphop-verden. Mit navn er Soul Shock, og den første plade, jeg lægger ud med, er nyeste udspil fra ingen andre end De La Soul. To come amongst you and amaze you with absolute, incredible, out of this world type sounds. Look out! Here we go! Nyeste single fra The D.O.C. Fyren, som kalder sig Doc, er funky enough, og det kan man vist roligt sige, det var. Hvad så? Kan du ud af komme? Skal du med over? Det ved jeg ikke. Jeg vil ikke rigtig komme videre her i Danmark. Nyeste udspil fra Big Daddy Kane producerer ingen andre end Marley Marley himself, manden, som producerer næsten alt det vilde i New York i øjeblikket. Den hedder Lean On Me fra filmen Lean On Me. Happy, 'cause I came back with these troubles to grab me, and they've gotten a hold on me. My oh my, things ain't what they used to be. Looks to me like Eastside got problems. Now it's time to see if we can solve them. Tager du så derover? Mhm. Jeg har købt en løs. Hvornår kommer du så hjem igen? Det ved jeg ikke. Det kan jeg meget lære at lave. Ja, og så bliver det tid til kærestekassen. Det er jo der, hvis du er